noget rundt, og så venter du der. For meget morskab ud i lang tid. Ved du hvad, jeg tror du skal optræde til næste nej, bare der er din pølse, og så det der eksekatør. Hvorfor var der ikke en annonce i avisen? Jeg har givet pengene til kokken til det. Så er det sjovt. Siger du, jeg smed 3.000 kroner ud på, at I skulle have en annonce i avisen, og så glemmer I det? Hvad fanden er det for noget pis? Vi er tømmerkøkken. 3.000 kroner? Er du dum eller hvad? Vi besluttede, at vi hellere vil have en flaske. Kan du stadigvæk have Vi får ikke engang